Dagen før var hun rejst hele jordkloden rundt, kun iført en rustning af fjer. En række spørgsmål tog hun med sig. Hvad nu hvis jeg mødte folk, som troede på mere end sig selv? Hvad nu hvis vinden førte mig mod store, ubestigende bjerge? Eller førte mig igennem uudforskede skove? Eller hvad nu hvis jeg mødte en dreng, som med sig havde en hviskende blomst? Tænk, hvis jeg mødte klaveret, som kun spillede, når det selv ville, og det ville spille for mig. Hvad ville jeg svare, hvis ikke en, ikke to, men 10 vilde heste bød mig op til dans? Med et stod en vis mand foran hende. Han sagde: vi lever alle efter gehør. Lytter du? Og så mærkede hun efterklangen, og så huskede hun. Og pludselig hørte hun om de, som elsker. Det var ikke til at se med det blotte øje, men noget var begyndt at spire, noget var begyndt at ske.